nok en. Ej, prøver den at sluge den? Ja. Ej, prøv lige at se alt det snask, der ligger fra den. Den har det vist ikke så godt mere. Ej, hvor er det næste. Det er da fedt, den her. Ej. Wow. Ja, så skal hovedet lige rystes. Den lige kværkede en kæmpe søstjerne. Ja, den var stor. Den var lige lavet en spiselort. Man kan godt have den nede i maven uden at dø. Sluger stadig. Jeg kan se, den sidder lidt langt over. Den sidder ned i halsen. Ja. Så, nu tror jeg, den er nede i maven på den. Den er der med et godt stykke tid nu. Ja, det må den være. De er så for vilde i morgen der. Ja, det er hardcore, så ud af den lille lomme. Det er sgu fedt.